så til. Nu skal det ikke sådan, at vi skal gå ind og lave hul i den i. Og så det. Nu bliver jeg sat sådan en trøje. Jeg tror jeg over, det knap det. Skidt, det går fandme. Bibber, jeg tænker jo ikke rende over det der skud. Hvor laver det, mand? I gang med at filme, du smadrer 2.000 kroner. Den anden vej, der smadrer du højtaleren, tror jeg. Nej. Nå, der er et stykke plastik flyvende i hvert fald. Er det ikke lidt at tage med hånden nu, tror du? Oj! Lad os se, hvordan det store ser ud. Nej, hvor fint. Så kan man også gøre for at få bassen. Det er kogt, men det er bedst. Aften med at have bassen jo. Det var en forretning, hvor jeg laver højtaler. Der er garanti på det hele, mand. Så langt så godt. Nej. Det går helt i stykker, det her. Jeg vil pisse i buksen. Skal du ikke smage den der op under? Kok, tag fat her i gitteret. Det kan være ikke, det flyver bare ikke. Ja, men det er også det, vi skal ind. Så hjerner han den igennem bassen, mand. Nej. Kom on. Se. Yes. Sådan. Kom ind til skruerne. Var der stadig garanti på? Ja. Bløder du også? Det gør jeg bare, mand. Har du en stjerneskutrækker? Ja, det har jeg da. Må jeg se, hvor du bløder hen? Det skulle da bare neglen, mand. Nu er jeg lige skal til at bruge hovedet. Det har vi ikke fået ødelagt. Den fejler fint. Nej, det fejler fint. Skal du se her, fru Hansen, der. De plastikkopper, det er oppe gået i stykker. Jeg har sådan set også bare tænkt mig at smide det i skole. Det kommer til at koste 500 kroner for bassen. Nej, jeg tror bare, at tage den med hjem. Skal du have det der plastik, så under, det koster 200. Det er bare selv sammen. Der er jo nogle skruer lidt pis her. Ja, det er der sådan set også på den anden side. Det der, vi samler det her. Ja. Jeg tror, en halv time over kroner, ikke? Du har bare brugt den armer. Mangler vi kun de sidste 10 skruer. Det er Logitech, det her, mand. Ja. Det er så er det en bygge selv. Man får krampe i hånden, mand. Ja. Jeg har været bedre med en spiller. Det er godt at se, at du gemmer nogle skruerne. Fuck, 3 skruer nu, mand. Brug den anden hånd. Men det kan man jo ikke. Hvad helvede, mand. Hvad sødt jeg gør, mand. Nej. Det går helt i stykker, så. Bagefter flækker den der kasse på DVA, jeg spørger om noget at købe den. 5 kroner, mand. 5. 1000. Der er mindst 200 kroner hver med det der vapor, mand. Ja, jeg har klippet ledningerne. Og vi kan lade med at slå det. Du skal sgu ikke smage den højtaler her. Hvad vil du slå? Jeg ved ikke, om jeg sådan, så jeg kan skrue. Nej. Det ved jeg ikke, nu skal jeg sgu Det tage er mig 7 pis. Ikke så, man skiller ting af, det skal skrues fra hinanden. Siger du? Nå, jeg siger, jeg står der skruet af.
Prøv at se her. Et funktionelt bas af bedste kvalitet har du vedtaget. Det går ikke i stykker, man. Prøv at se her. Åh! Hvad? Tissemand. Bare lige lidt i gang. Grønlænder. Jeg fik nakket lige igennem bassen, mand. Nej, prøv at se her, du. Åh, det er meget klart. Jeg vil også bruge den der. Nogen, der vil købe gassen. Så, der er ølorden. Og når fuck får man den ud, mand? Nej! Det kan man jo ikke. Hvad fanden er det der? Prøv lige her. Så det er ikke sådan en ramme på. alene her, mand. Hvad? Jeg alene. Og så det er... Hvad er det der for en varmesensor, der sidder? Prøv at, kommer du tager den det er jo ikke, så kaster du bare ned i jorden. Lige her? Ja, vent, det skal lige med på den grønne video der. Åh! Sådan der, så får man den næsten ud. Hvad er det der, hvad sidder det her? Det er da sådan et eller andet. Det er her svinghjul eller noget. Det er ikke Jeg har fundet et svinghjul til din scooter, det er lige her. Jeg skal lige høre hende. Ja, på du, mand. Der er svinghjul. Kære side, du knækker. Du kan bare skille den her. Det er da, vi skulle lægge et svinghjul. Nej, jeg Du skulle have fået udkok nu, kan det ikke? Hvad? Ikke bare skære lort op i siden. Jeg har fået lort, mand. Ja, det går galt. kan du ikke knække hele hytten, jo. Så mange giver sig. Så, et stykke ølhorn. Og faktisk er meget blevet. Kan man faktisk bare ikke. Jeg er smertet nu ud her.